men der er lavet den! Jeg synes ikke, det her! Det kan jeg ved ikke, hvad fanden der sker her, altså. Men der altså nej, det er ikke sådan. Der er Amina! Det er det, han hedder. Amina! Ja. Det er simpelthen... Ja, det er Amina, der har lavet den. Fed intro, han har lavet til os, ikke? Jeg ved godt, det er fordi, hvor fanden intro? Det er slet ikke bare sådan nogle gratis. Vi er slet ikke på top 20 free intros. Ja, nu skal jeg lige se vores, top 3 free, vores egen intro, vi har lavet. Og det her, det er en video med vores egen intro, som vi selv har lavet. Det var Amanda, der har lagt den ud. You name! Men vi har også lavet vores egen hjemmeside her, simpelthen. Det står, kan I ikke se det på se? Vores egen intro her. Så kommer den lige. Men ved I hvad så, folk? Jeg synes, I bare, I skal krybe med gøl og subscribe til min channel, man. Det bitches, man. Subscribe! Du skal kraftigt med at subscribe. Ellers så kommer jeg en zombie. Med en stor pik og håndtæpper. Så vil jeg kraftigt ikke sige mere for bitches. Bitch, måske, men Tyrkse Gaming, det er fordi, altså, vi skulle måske hedde Tyrkse Gaming 5.000, fordi vi var, nej, 5.363, fordi vi var så meget sammen, så meget, så det er plus til sammen, så kan vi se, hvor meget vi var sammen. Nej, så skal vi bare, det dobbelt det vi var. Så ja, så ses vi bare, folkens. Så, ja, klik her for subscribe to vores channel, og det her, det er sådan, nu kommer der det Facebook-opslag, gå ind og tjek ham herud, simpelthen. Det er Rasmus Finger. Jeg går ind og tjekker ham ud og spam ham og sådan noget. Ej, det skal de selvfølgelig.